Hej med og velkommen til en lidt speciel mandag, for i dag har jeg nemlig fået en af de nye V-bokse. Den her er med Cinderace, så du får et V-kort og 4 pakker. Kør intro. To Sword and Shield, en Cosmic Eclipse og en Steam Siege. Jamper. Rookie. Q-Fin. Chinchu. And reverse Rhydon. Ooh, shiny. And Grablock. Dark Energy. Hyper Potion. Citrus Berry. And Cold Squire. And a meget hemmelig cool card. Skorupi. Hoot hoot. Hey man, en Scope Bunny. Og Pikachu. Sinistee. Og en Ghastly Reverse. Ninetales. Rash Energy. Ferrotone. Crushing Hammer. Og en Kingler. Og endnu super hemmelig kort. Så går vi til Cosmic Eclipse. Snorrent. En Wurfwurf. Darling. Tediosa, Golett, Beware Reverse, Beware again, Crash Energy, Toggle, en lille Gloom, og Influence. Og det her er super hemmeligt. Og så en Steam Siege. Og så lige Focus. Litwick. En Joltik. Fungus. Bergmite. En Mareep. A. Monferno Reverse. Pyrol. Ambipom. Tankroth. Howlucha. Og endnu et super hemmeligt kodekort. Okay venner, det var da ikke en dårlig boks, må man sige. Man fik et V-kort og nogle virkelig fede holografiske kort, samtidig med, at vi fik Score Bunny, som var på låget af vores boks. Se med næste gang til mere Pokémon. Hej hej!